Velkommen til Ryslinge Efterskoles nyudsendelse den 23. marts. Mit navn er Magnus Madsen. I dag har vi Joachim Køjt på sporten og Laura Wiggles på vejret. Hvad har I så til os i dag? Jo, vi se nærmere på kampen i går, nemlig Barcelona mod Real Madrid. Ja, og jeg har lidt om vejret i den kommende periode og lidt om nordlys. Ja, vores tophistorie i dag er fra Rusland. NATO lover beskyttelse af Danmark efter russisk atomtrussel. Den russiske ambassadør Mikhail Vanin meddelte, at hvis Danmark indgår i NATO's nye raketforsvar, så vil danske krigsskibe blive målt for russiske atommissiler. Den russiske regering havde opfattet Danmarks inklusion i raketforsvaret som en trussel mod Rusland, men NATO slår dog fast, at missilerne kun er beregnet til offensiv brug, defensiv brug og ikke offensiv. Den danske udenrigsminister Martin Lidegaard mener, at truslen er uacceptabel og helt ude af proportioner. Dog har den øverstkommanderende i den vestlige forsvarsalliance, Philip Breedlove, affejret truslen. NATO er fast besluttet på at forsvare alle deres medlemslande, hvis uheldet skulle være ude. Det er ikke nogen nyhed, at Grækenland skylder penge, og grækerne har begyndt at tage kreative løsninger i brug for at dreje det offentlige fokus væk fra den skrantende økonomi. I 1943 blev 50.000 græske jøder sendt til dødslejre i Polen, og ofrene skulle selv betale for deres togbillet. Den samlede pris for alle billetterne løber op i mere end 25 millioner euro i nutidige penge. En gruppe af græskjødiske ledere vil rejse krav om kompensation for dette 25 millioner plus 70 års rente. Kravet er en kærkommen mulighed for den græske regering og for at dreje den offentlige og internationale opmærksomhed væk fra Grækenlands egne problemer. Tysklands officielle holdning er, at de har kompenseret Grækenland for mange år siden, men der er politikere, der mener, at man skal kigge på krigserstatningerne igen. Vores næste indslag er fra Danmark, hvor vi har sendt reportagehold ud i Jonses gader. Vi har Julie Kalle Aave på gaden. Over til dig, Julie. Mange tak, Magnus. Ja, vi står her på Odense gågade, og vi vil undersøge, hvad danskerne synes om, at 7 kommuner er blevet godkendt til et forsøg. Forsøget går ud på, at 4. til 9. klasserne skal blandes, og dermed går i skole med hinanden. Det. Hvorfor det? Det vil være fantastisk. Det vil være ordentligt grineren. Jeg skal ikke helt, for jeg kan både se fordele og ulemper i det. Altså, jeg kan godt lidt forstå deres argumentation om forskellighed og sådan nogle ting, men jeg har det sådan lidt både og. Ja. Jamen, altså jeg kan godt se det gode ved det, at man ligesom kan, ja, hvad kan man sige, få de store aktiviteter samarbejde på den måde, men altså jeg kan måske også se nogle dårlige ting ved det, du ved, alle de der bitcherier, der kommer. Mm. Altså, man må ikke blande eleverne fagligt, men tror du, der er andre områder, de kan udvikle sig på? Altså, det har jeg faktisk ikke tænkt over. Og det var alt fra gågaden i Odense. Tilbage til dig, Magnus. Tak, Julie. Denne undervisningsform er der stadig kun et forsøg, og vi ved endnu ikke, om det bliver fremtidens skoleform. Det må tiden vise. Kun lækre mennesker er velkommen på den nye københavnske klub med det oplagte navn Lækker. Vi har Malum Wigman i Odense gågade for at høre, hvad de unge tænker omkring det. Tak for det, Magnus. Vi er her i Odense Gågade for at finde ud af, hvad folk synes om Klub Lækker. Hvad synes du om, at Klub Lækker afviser folk på grund af deres udseende? Jeg synes, det er lidt forkert, at man skal tage imod alle, hvordan de siger ud, om de er sorte eller hvide eller røde. Det er ikke okay, synes jeg, fordi at alle er vel lige værdige, uanset om, hvordan man ser ud udseendemæssigt. Jeg synes, det er meget snobbet. Jeg synes, det er diskriminerende, at bare fordi man ser ud på en bestemt måde, så har man ikke de samme rettigheder som andre. Hvem definerer, hvem er lækker og hvem er lækker, det er synsspørgsmål, ikke? Jeg synes, det er meget overfladisk. Det er ikke okay på nogen som helst måde, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er en speciel måde at anskue folk på. Nogle klubber har dresscodes. Hvor synes du, grænsen går i forhold til de her dresscodes? Man må godt være sådan lidt fin i det, at dressed. Sådan have dresscode og sådan være flot kjole og fine sko og sådan noget. Man skal heller ikke være slidt. Altså, du kan gå ind med huller i tøjet og en sweater fra sidste år og sådan noget der. Det går ikke. Simpel mig selv, jeg er på SU. Jeg har jo ikke råd til at gå ud og købe et Armani-suit eller hvad de lige synes, man skal have på. Men igen, så er det jo klubberne, der bestemmer, hvordan de vil have det. Og så må man jo bare lade være med at komme der, tænker jeg sådan lidt, hvis man er uenig i den måde, det skal være på. Apropos lækker, så er årets vært til Sula Awards lige blevet afsløret, nemlig Martin Høsted. Den 30. marts bliver Sula Awards igen sendt på de danske skærme og kan beskrives som en hyldest til de danske film, tv-programmer og kendte. Her i studiet sidder jeg nu med Sofie Winter fra TV2 Zulu. Velkommen, Sofie. Hvordan har Martin taget imod det at være vært til dette års award?
Som de fleste kender ham, så er han del af duetten i Danish Dynamite. Og Martin han mener selv, at det bliver noget af en udfordring at stå alene på scenen til Årets Award. Men han er klar til at tage udfordringen op og prøve noget nyt uden sin kære ven, Magnus Milang. Ja. Hvem er populær på de sociale medier lige i øjeblikket? Er der nogen, der kan være sikker på sejr? Det kan man ikke sige. Men i de forløbende uger, der har danskerne selv kunne stemme på de nominerede, og de har kunne følge med på, hvad andre danskere går og tænker omkring awarden. På Twitter og Instagram, der har man kunnet se, hvad andre folk har skrevet under hashtagget Zulu Awards. Indtil videre, der er Hitter Medina, og hun går til at vinde årets hit med Jalousie, men også årets kvindelige artist. Hvem tænker du på har gode chancer ud over Medina? Det er svært at sige, da alle de nominerede de har gjort noget godt for den danske musik, tv og filmbranche i løbet af året. Og intet er sikkert. Jeg synes bare, man skal vælge at se awarden, når den kommer den 30. i tv'et. Og tingene skifter hele tiden, så man kan ikke være sikker på noget. Tak fordi du gad medvirke i dagens kulturindslag, og videre til sporten. Jo tak. I går aftes kom Barcelona et kæmpe skridt nærmere på at vinde La Liga, da de efter et brag af en kamp kunne fejre deres 2-1 sejr mod Real Madrid. Kampen var ikke en helt normal La Liga-kamp. Kampen var nemlig fyldt med drama og action. Der blev nemlig uddelt hele 11 gule kort. Selv Ronaldo måtte nøjes med et gult kort, efter han ved hjælp af skuespil faldt lige uden foran boksen, uden overhovedet at blive rørt. Kampen var fyldt med små afleveringer, og man var ikke i tvivl om, at det var spansk spil, der blev spillet. Nu fører Barcelona med 4 point over Real Madrid, så nu vil have noget af en udfordring, hvis de vil prøve på at erobre førstepladsen igen. Kampen var som sagt en vaskeægte El Clasico-kamp. Vejret er her til morgen tørt og ret skyet, men i løbet af dagen klarer det op med nogen eller måske en del sol, især i de sydlige og østlige egne. Temperaturen ligger op mellem 5 og 10 grader med en let til frisk vind fra sydvest. I aften og nat mest skyet og stedvis regn, især i de sydvestlige egne, samt temperaturen ned mellem 2 og 5 grader. Vinden aftager og bliver svag til jævn fra vest og sydvest. Samlet set er der klare tegn på, at foråret er i fuld gang. Vi skal forvente en gennemsnitstemperatur den kommende måned omkring 1 grad over normalen. Flere steder i landet blev der observeret smukke nordlys tirsdag aften og natten til onsdag, hvor himlen blev farvet både grøn og rød af de mange partikler, som med hastigheder på 500 km i sekundet strømmede ind mod jordens atmosfære. Nordlys kan skabes i jordens atmosfære efter kraftige udbrud på solen. Det var vejret for i dag. Tilbage til Magnus. Onsdag satte Californisk politi efter en hensynsløs motorcyklist, efter at have nægtet at holde ind til siden. Under biljagten havde motorcyklisten overskud nok til at rejse sig op på sin motorcykel og vende sig og give fingeren til de politifolk, der var efter ham. Manden nåede op på hastigheder efter over 150 km/t og nåede igennem flere californiske byer, inden han overgav sig på en tankstation i Ontario. Look at this guy, look at this guy, look at this, look at this. He is totally showing off out here. When we first arrived, it was a shot far off from a distance, but and now he's gesturing to the officers' stunts on the freeway. Right now, really just kind of showing off, you know. Come around. Come around, come around, come around, come around. That's right, officers are out. They do have their guns out, which is, very dangerous situation. We can stay right here. You can see him that he basically just is. Det var alt, hvad jeg viste i aften. Vi ses igen i morgen.